Are you ready? Ej ja, jeg er virkelig spændt. Jeg ved jo ikke, hvor jeg kommer fra. Nej. Jeg ved ikke, altså, det kan være, jeg er kineser eller noget. Ja. Hvad hvis jeg er thailander? Hvad hvis jeg ikke er... Hvad hvis jeg kun er 100% dansker? Grønlander? Grønlander? Jeg er ikke dansker. Jo, dansker. Grønlander. Du er ikke grønlander, du er fra Filippinerne. Man ved aldrig, hvad står. Hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. Hey. I bliver måske lidt forvirret, fordi det er jo faktisk Sille, der er ude på Thumbdalen. Men jeg har en forklaring på det hele, fordi at jeg har været rundt og teste lidt forskellige. Og de resultater, I kommer til at se i den her video, det er mine og Silles resultater. Hvad? De var vildt dig! Men vi skal også få testet dig. Ja, jeg glæder mig sygt meget. Jeg er født og opvokset i Asien, men sådan der. Hvorhenne, forstår du? Jeg ved aldrig, hvor sådan der... Hvor jeg præcis ellers, du stammer fra. Og det er jo sådan noget, stammer fra. Fordi at jeg har indgået et samarbejde med MyHeritage, og det er også dem, som jeg laver den her video i samarbejde med. MyHeritage, det er ligesom en virksomhed, der går ind og søger i dine slægtninge og slægtforskere og sådan noget. Og det her MyHeritage DNA, det er altså sådan et DNA-kit, hvor du kan teste dig selv, sende det til deres testcenter, og så kan du altså få svar på, hvor i verden du stammer fra. Oh. Ej, det bliver så spændende. Det er jo mega. Vi vil så gerne prøve det i sygt lang tid, fordi at hvem er ikke nysgerrig over, hvor man kommer fra, det er det. Eller hvor man stammer fra. Det er det, og jeg går sygt meget op i sådan noget her. Ja, også mig. Nu fortæller jeg lige lidt min historie, ikke? Yeah. Jeg er jo født og opvokset på Filippinerne, og jeg har aldrig mødt min far. Så jeg ved jo ligesom ikke, hvor... Altså... Det kan godt være, at han ikke er fra Filippinerne. Nej, præcis. Jeg ved intet, så det er virkelig spændende. Ja. Yeah. Og i den her video, der kommer jeg altså til at se, da Sille og jeg, vi reagerede på det, vi fik vores svar, fordi vi blev testet for, nu det omkring en måned siden. Så det kommer lidt senere i videoen, men jeg vil bare lige vise jer, at jeg tester Angel, og så kan jeg se, hvis I nu selv kunne tænke jer sådan et her kit, hvordan man lige gør. Det er faktisk mega nemt. Hvis nogen af jer derude også godt kunne tænke jer sådan en her kit, så har jeg altså et link ned i beskrivelsesboksen, og I kan altså få gratis fragt med min rabatkode Louise Madsen. Jeg vidste ikke, hvorfor jeg kunne få den bare så sjov. Det er bare det for selv, det er i hvert fald sådan et her kit, og er du klar til det? Ja, jeg er mega klar, altså sådan. Og man får ligesom sådan en brochure med, hvor der står ligesom step by step, hvordan det er, man gør. Ej, hvor var jeg nervøs, det ved jeg ikke. Så det første, man skal gøre, det er, at man skal gå ind og aktivere sit kit, og det gør man egentlig bare via det link. MyHeritageDNA.com/setup. Og inde i din box, der får du ligesom sådan en her plastikpose, som er det, dine prøver skal ned i efter. Du får en konvolut med den adresse, det skal sendes til, og det er altså helt henne i Texas, hvor deres laboratorie ligger. Og som I kan se her, der er en vatpind og jeres to sådan testrør med noget væske i. Men skal man så teste to gange? Ja, man skal teste for hver kind. Så den ene kind, og så den anden kind. Okay. Ja. Nå, så det er på kinderne, det er ikke sådan... Nej, det er ikke... Ligesom sådan... Nej, det er ikke op ved næsen. Nej, det er sådan munden. Så det vi skal gøre, det er, at vi først skal aktivere dit sæt. Og på de her haløjsager, der er der ligesom sådan et nummer, der hedder MH, og så en masse tal. Vil du sige det højt, så taster jeg det. Okay. Så nu har vi været inde og aktivere Angels sæt, så nu skal vi først bare teste dig. Okay. Hej og velkommen til Tesla, hvis jeg havde prøvet det før. Møj! Ja, grundet COVID-19, så kunne jeg ligesom undgå det. Men der har ligesom sådan to vatpinde her, og den skal du egentlig bare tage sådan ind og skrabe på din inderside af din kind i 30-60 sekunder. Måden at de kan finde ud af, hvor du stammer fra ved at du gør det der. Så tager jeg de her små beholdere, tager låget af, jeg tror bare, så. Så vi lige så knækkede jeg lige den her af, og så ligger den egentlig hernede, og så skal I bare lukke. Så tager jeg de her to beholdere med jeres afknækkede vatpinde i, ned på den her lille vatpad. Vatpad. Det er jo engelsk. Er det en pad? Så har vi Angels DNA her i. Så skal den egentlig bare herned i. Ej, er det virkelig bare det? Ja. Så skal den bare sendes afsted. Det kan vi gøre ned i en kiosk her. Super duper. Som sagt, så fik Sille og jeg jo vores resultater her for noget tid siden, og jeg har selvfølgelig filmet vores reaktioner på det. Så hvis I gerne vil se det, så kommer det lige her. Men det er blevet efterår, fordi at lyset, det er sgu blevet lidt sådan... Det er sgu blevet lidt øv! Så nu er vi jo simpelthen kommet til højdepunktet på den her video. Vi har glædet os virkelig, virkelig meget, fordi at, jeg ved ikke, jeg går sygt meget op i det her, hos mig. Jeg glæder mig især til dig, fordi du har de der mørke. Jeg glæder mig fucking meget. Oh my god, det kan lige op på, hvor vi skal se det nu. Igennem hele vores barndom, igennem altid, jeg har kendt Sille, så har folk altid spurgt hende, er du dansker?
Ja. Okay, hvad skal vi, hvem skal vi starte med? Skal vi starte med dig, og så okay. gennem det vilde til sidst? Okay. Vi har fået vores resultater på MyHeritage. Vi starter med at se mine DNA-resultater, og jeg ved ikke lige, hvad der er sket, men jeg har ikke lige fået det der fancy link, som man kan få, hvor man får det sådan video præsenteret. Det er kun Sida, der har det. Jeg har noget i øjnene. Har du? Ja. Nej, det kan jeg ud det. Nu går vi ind og ser min DNA. Her er DNA, den er der. Er det din, er der? Er det din? Jeg tror, det er min. Jeg tror, det er min, for der står Louise deroppe. Hvad? Okay, men... Wow! Okay, hvad? Se, fuld estimat. Oh, yeah! Okay! Du er min fransk mand. Hvad? Okay, hvad? Okay, 53,7% nord- og vesteuropæer. Hvad? jo, det talte vi også om. Germany. De der, men... Frankrig. Det er mest. What? Det havde jeg ikke gørt med. Og så er jeg 34,8% englænder. Jo. Altså, jeg håber, det er det der mig. Sorry. Yeah. My favorite movie is Harry Potter. 11,5% skandinaver. What the? What? Fuck, hvad sygt. Jeg forstår det bare. Skandinavien. DNA matches. Jamen, man kan finde alle mulige sådan der mennesker. Det er din slægtning. Hvad? Ja, okay, jeg er slet ikke så danskeragtig, som jeg troede. Nej. Der er det sådan koncentreret, hvor du er fra. Ja. I Danmark. Almindelig efternavn Nielsen, det hedder min far. Jensdatter. Det er det virkelig noget, man kan sidde og nørde med. Fuldstændig. Okay, men nu vil jeg faktisk virkelig gerne se din. Og okay. den får vi jo præsenteret virkelig flot. MyHeritage DNA-resultat er klar. Vis DNA. De er klar for Sille Lavsten. Så er det kraft-style med dig nu. Klar til at udforske Silles etnicitet. Kom. Ja. Yeah. Hvor er det spændende. Vi er 50% skandinavisk. Det er jo mere end mig. Det er løgn. Nord- og vesteuropæer 29,5. What? Dumme dunske. Englænder. Det er løgn. De var så ikke så sejt, at vi troede... Jeg troede, du havde et eller andet. Helt vildt. Ja. Ja. Men hvor måde vi kommer fra i samme steder. Nå, nu kan jeg aldrig sige til folk, at jeg kommer fra andre steder. Okay, men skandinaver? Men hvorfor er jeg så lidt englænder? Det giver ingen mening, fordi at min oldemor er englænder. Min mormor er englænder. Nå, ved du, hvad der godt kan være, ikke? Ja. Det kan være, at der kommer nogle vikinger og voldtaget nogle englænder. Det kan man også se på det. Hvad? Det forstår jeg ingenting af. Det vil sige, at jeg er mere skandinav end dig. Vitterligt. Hvad, du har et eller andet herovre? Genetisk gruppe Polen, Tyskland, Østrig og Ukraine. Ja, jøder. Hvorfor jøder? Det er fordi, at min forældre var jøder. Ej. Ja. Okay, men måden vi er fra de samme steder? Det er da helt vildt. Fra de tre samme steder. Men hvordan fuck kan vi så se så forskellige ud? Det giver ingen mening. No. Jeg hedder over Schaumburg, som rigtig stammer fra Schaumburg, og det er jo tysk. Okay, jeg synes faktisk, det er ret nederen, at der slet ikke er noget ude fra Europa. Ja, det var slet irriterende. Hvad sker der lige? Men altså, måden vi vidderligt bare sad og var sådan der, jeg har 100% et eller andet helt vildt i mig. Det er jo helt vanvittigt, hvor meget jeg ikke er dansker. Jeg er meget mere englænder og Og du er mere englænder, end jeg er. Ja. Og så jeg kan godt sige, at jeg er viking. Ja, du er total viking. Du er mere viking, end jeg er viking. Ja, okay. Men måske fra det der Polen og sådan noget, måske det er der, du har dine brune øjne og sådan noget. Måske. Det er meget mærkeligt, hva'? Men jeg glæder mig til at se Angelicas resultater og Wisams resultater. Ja, det må være sjovt. Er det min etniske oprindelse? Det er Skandinavien. Ja, wow. Det er også min. Det kan man se her. Etnisk oprindelse, men... Viking! Det er sgu sygt nok. Det var sgu da spændende. Så nu har vi faktisk fået afklaret, hvor er Sille fra. Ja, og det var da godt nok... Surprising. Ja. Du er bare sådan en Deutschlander. Prøv at snakke tysk. Kan du snakke tysk? Er du god til tysk? Ich heiße Louise und ich bin 19. Ja, alt. Og det var alt det, du lærte i folkeren af tysk. Okay, hey. Men det var... Jeg er viking. Jeg er vitterligt viking. Ja. Vil du vide, hvad vores DNA er? Ja! Vi er vitterligt ægte vikinger. Prøv at se. 54% skandinav. Vi er ægte dulskier. Nu ringer jeg til min mor og fortæller, hvad min etnicitet er. Hej, Lisa. Hej, mor. Jeg har fået mine resultater fra min DNA-test. Nå. Vil du høre,
hvad jeg er. Jeg er tre forskellige etniciteter. Gæt, hvad jeg er mest. Hvilket område jeg er mest. Hvad er du, tysker? Ja, fordi der står, jeg er 53,7% nord- og vesteuropæer. Det er jo Tyskland, Frankrig, det er jo alle de der lande. Ja, ej, hvor er det ikke? Og det er det, jeg er allermest. Men min farmor, ja, hun var jo halvt cigøjner eller sådan et eller andet. Ja. Så det kan jeg. Ej, hvor er det? Og så er jeg 34,8% englænder. Englænder? Ja, men det er jo så meget tilbage fra vikingetiden, tror du ikke? Jo. Og så er jeg kun 11,5% skandinaver. Er det ikke sygt? Men der står sådan der, at min oprindelse, det er Skandinavien. Det er bare sjovt, at jeg har så meget. Vi hedder jo Schaumburg. Ja, jo. Så der må helt sikkert være noget tysk. Det er det. Nå, vi vil bare lige sige det. Ja, ja, det er meget sjovt faktisk. Ja, ja. Nå, jeg ved ikke, at flyde med tysk. Jamen, jeg kan ikke flyde med tysk. Hallo? Nej. Du må måske sige det. Jesper. Skændes. Kærsgaard. Så du er en, du så den vores? Ja, yeah, jeg så det, ja. Yeah. Ja, mod, at du er mere sådan... International end... Yeah. De er ordentligt dynske. Hun er viking. Men vi er vikinger, og wow, jeg glæder mig til dit resultat. Ja, jeg glæder mig sygt meget. Altså, jeg kan altså, det er jo... Ja, og det kommer jeg selvfølgelig også til at filme, når vi får det. Og jeg har faktisk også testet Weezer. Ej, hvor spændende. Ja, og han er jo fra Mellemøsten. Ja, ja. Han er jo også fuldstændig. Ja, så det er sådan virkelig sådan... Ja, ej, hvor... det er jo jeres resultater, der er det sjoveste, fordi Silla og mine, de var sådan typisk danskagtige. Noget England, noget Nord-Europa og noget Skandinavien, ikke? Men jeres, det er jo på den anden side, i hvert fald dig, anden side af jorden. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kunne forestille mig, at der var lidt sådan spansk i det. Ikke fordi... I dig? Jamen ikke fordi, at vi har haft en spansk koloni dengang, ikke? Mm. På Filippinerne, så jeg ved det ikke. Ej, jeg tør ikke rigtig det sige noget. Det kan jo godt være. Det kan godt være, jeg ved det ikke. Altså, glæder mig. Jeg glæder mig. Så husk, at jeg har den her rabatkode til jer, hvis nu I også godt kunne tænke jer at prøve at teste jeres DNA og finde ud af, hvor i verden du er fra. Der er et link dernede, og min rabatkode Lyse Madsen giver ellers gratis fragt. Så tusind tak, fordi I så med i den her video. Resultat. Tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej.